Hvad skal man vælge? En Alcove-model, altså den her, hvor du har hætten ovenpå camperen, eller en delintegreret, altså den standardudgave, som vi har her, 444 til Zoo. Der er det virkelig lykkes for dem at lave en 4-personers camper, der passer perfekt uden en Alcove. Og det skal I se i den her video. Modelbetegnelsen 444, den er ny, og det er fordi det er en helt ny camper, der er kommet på markedet. Sidste år, der hed den samme model 442, og det der egentlig går ud på, det er, at man har en dobbeltseng på tværs. Man har en seng, man kan sænke op og ned, men der stopper lighederne også, fordi det har den her også, men den er blevet lidt større end den tidligere model, den der hed 442. Den her, den er kommet op i en længde på 7,35 meter, hvor den anden, den var kun 6,99. Det lyder umiddelbart til, at den gamle måske lyder lidt bedre rent længdemæssigt, men det her, det giver virkelig mening. De sidste 35 cm, der får man virkelig noget, som man virkelig kan bruge, når man skal afsted som en familie. Bilen, den kommer på, det er den her Ford Transit med 170 heste og en automatgearkasse, der kører virkelig godt, og den har varme i forruden, den har vejbaneassistent, den har skiltegenkendelse, og den har, toglygter. Den har regnsensor, jeg kan blive ved derud af, den har virkelig mange ting. Men det vigtigste af alt, det er, at den har virkelig noget moment. Altså det er en camper, der er rigtig god at køre, også når man er 4 personer afsted. Fordi det er klart, der kommer noget vægt på, og når man skal ligge og køre bjergkørsel, så er motorkraft virkelig en af de ting, der gør forskel. Og det er jo også noget af det, når man har masser af motorkraft, så bruger den altså også mindre brændstof. En af de ting, den kommer med som standard, og det er både godt og skidt, den kommer kun med plads til én gasflaske. Og det er fordi, den er en af de modeller, hvor den kommer standard med det her dieselfyr, altså Webasto's dieselvarme. Og det synes jeg er rigtig godt, fordi det eneste, man skal gøre, når man skal have varme på, det er at fylde diesel på tanken, og det er virkelig noget, der fungerer. Især hvis man er nogen af dem, der frikamperer rigtig meget, og det er den virkelig god til, den her. Døren, det er den nye dør, altså den brede, den høje. Det er jo klart, det er lettere at gå ind og ud. Det har jeg nævnt i mange videoer. Den har fået en ordentlig affaldsspand, den har fået et stort vindue. Altså, det er bare rigtig lækkert. Og især når man sidder inde i sædegruppen herinde, altså når man åbner op, der er altså også bare blevet noget mere lys den her vej. Altså man får noget luft ind. Og er man en familie, der render ind og ud, jamen det er virkelig fedt, at man kan sidde inde i sædegruppen og kigge ud den her vej. I nogle af vores videoer, der har jeg vist, at Benimar, de har altså nogle camper, hvor de har virkelig en stor garage. Jeg troede ikke sådan umiddelbart, der er kommet en, der overgår alle modeller. Det gør den her, fordi den her, den viser en garage, i hvert fald inden for Benimars program, som er større end alt andet, de har haft tidligere. Altså, det er en gigantisk garage, de har her. Udover det, så har de lavet den her hæve-sænke-seng. Det betyder, at man kan gøre det, at det er jo en dobbeltseng, der er på tværs deroppe, en stor dobbeltseng, og det er jo klart, det kan I jo næsten se, når garagen er så stor, så er der også en kæmpe dobbeltseng deroppe. Og nu kan vi virkelig bare sænke, nu skal jeg prøve at vise det, jeg har aldrig rigtig vist det i andre videoer, hvordan det fungerer, men I kan prøve lige at se, at det fungerer ret fint. Nu sænker jeg sengen, og nu får vi en lav indstigning, men hvis man bare vil have en kæmpe garage, jamen så skal man bare lade sengen være oppe i toppen. Og det kan man egentlig bare fortsætte med, indtil den er helt hernede. Men der er jo stadigvæk masser af plads, fordi den er så bred, så man kan sagtens have møbler, man kan have cykler, hvis man har foldecykler, løbehjul. Det hele, det kan ligge herinde. Det er sådan lige før, jeg synes, at garagen den er for stor, men det er i hvert fald fedt. Man kan let komme til sine ting derinde. Lige lidt mere omkring dimensionerne på den. Den har en total vægt på 3500 kilo. Den har en egen vægt på under 3 ton, så der er sådan okay med frivægt. Det er ikke fordi, der er masser af det. Hvis man har lyst, så kan man altså godt få den vejet op, men så kræver det stort kørekort. Den har som standard med baksensor på, den har standard med bakkamera, og så er den også forberedt til cykelhold om, så hvis man tænker, at cyklerne skal hænge bagpå, det giver ikke mening med den store garage, der tænker jeg bare, at de skal ind i garagen, jamen så har man mulighed for det. Og hvis I tænker bredden, jamen der er vi oppe i 2,30 meter i bredden. Og vand, det skal jo også med. Der har den en 100 liters vandtank, og spildevandstanken, den er faktisk helt op på 105 liter og opvarmet og isoleret. Så er vi kommet indenfor, og noget af det, jeg kan opleve, når jeg sidder her, det er virkelig den her fornemmelse af plads. Jeg har sagt det mange gange i videoer, den her den er stor, den her den er stor. Den her, det er måske en af de største opholdsafdelinger, jeg overhovedet har oplevet. De har jo den, der hedder 481 og 488. Den her, den føles endnu større. Altså den har virkelig en siddegruppe, hvis man skal sidde 4, 5, 6 personer, hvor man virkelig har lyst til at sidde i den. Som I kan se, så er det virkelig et stort bord, hvis vi skal starte der. Og det er jo det her bord, der jeg kalder det et flydende bord. Det betyder, at jeg kan dreje det rundt, som jeg har lyst til. Jeg kan skubbe det væk.
Og når man skal sidde herhenne og spise 2 personer, jamen det er da i hvert fald ikke noget problem. Og hvis man har lyst til at have en til at sidde for enden af bordet, prøv lige at se her. Altså, nu er der også virkelig god plads. Og hvis man tænker, nej, der skal måske sidde en over på den anden side. Jamen herover, den er både dyb, den her sidegruppe. Nogle gange så er det sådan noget, hvor man ikke rigtig kan sidde her. Altså, der er fuld støtte til benene. Og her kan jeg også sagtens sidde. Og ja, det stopper ikke her. Fordi faktisk, når vi hopper længere over af her, jamen så har vi simpelthen herover rundsædegruppen eller L-gruppen. Altså, så man får det hele. Og hvis I synes, bordet, det er måske lige lidt højt, fordi I kan godt se, når jeg sidder og spiser, det er jo det her elektriske bord. Så jeg kan lige gøre det her. Jeg kan sænke bordet nu her, og så sidder den lige i den højde, man har lyst til. Og hvis man vil bruge det, for eksempel som et kørende kontor, hvor man i stedet for at sidde på sit kontor og arbejde derhjemme, hvis man har sådan en type job, jamen så kan man tage den ud, og så kan man bruge den som sin computerbord og sidde lige hvor man har lyst til med sin computer. Altså det her bord, der kan køre op og ned, det er virkelig genialt. Vognen, som den står her, der er det en 4-personers, men der er faktisk 5 selepladser, og der er også 5, jeg vil ikke engang sige 5 sovepladser, der er 6 sovepladser, fordi den her sidegruppe, den kan køres ned, og så har man en rigtig stor dobbeltseng her. Ovenover er der en rigtig stor dobbeltseng, hen i bagenden er der en rigtig stor dobbeltseng, så der er 6 virkelig helt reelle sovepladser. Men der er kun på registreringstesten til 4 seler, og her kan man jo sidde 2 her, eller hvis man siger, at der vil sidde 1 her og derover, jamen det kan man sådan egentlig kombinere, som man har lyst til. Eller så skal man vælge at få den med en opvejning op til 4 ton, og så kan du jo køre 5 personer uden problemer og også sove herinde. Men en 4 personer er stadig i den her. Det vil virkelig, virkelig være genialt, fordi man kan hele tiden have den her sidegruppe fri, og man kan køre sengen op og ned, og man kan altså også godt sidde nedenunder. Det skal jeg nok vise jer, men altså virkelig, virkelig masser af plads. Hvis man skulle have små børn med, så er det rigtig rart at have noget Isofix, og der sidder Isofix i begge sæder her, altså 2 fremadgående sæder med Isofix. Og hvis man har nogle børn, der ikke, eller voksen, der ikke kan sidde ved siden af hinanden, jamen så er der mulighed for der er også seleplads over i den anden side, så der kan man også sidde derover. Og der er en mulighed for, hvis man tænker, jeg vil gerne have det som en 5-personers camper i stedet for en 4-personers camper, så kan man lave en opvejning på den, og så kan man få den op til 5 personer. Men der skal vi altså over de 3500 kg totalt, for at den passer til 5 personer. Hvis man tænker, at man måske skal have en hund med, eller man gerne vil have noget mere gulvplads, der er der altså den her løsning, som I også lige så før, det her med, at man kan fjerne hønnerne i sidegruppen. Der lader man simpelthen bare blive derhjemme, fordi der er så meget sideplads i den her. Og når jeg skubber den væk her, altså prøv lige at se her, hvor meget gulvplads der er. Det er virkelig meget gulvplads, og der kunne sagtens ligge en hund, eller en masse sko lige inden for døren, hvis man har brug for det. Eller bare det her med, at det er let at komme omkring herinde inde i camperen. Det her, det er måske en af de mest optimale delintegrerede autocamper til 4 personer, jeg har set. Fordi det, man ville have gjort ellers, det var at have en alkove, altså hvor du har sovepladsen ind over førerhuset, som giver mere vindstøj, som giver større brændstofniveau, og den gør heller ikke camperen mere pæn. Men prøv lige at se det her med, at vi kan køre sengen ned på den her måde. Altså elektrisk ned en rigtig stor dobbeltseng. Og havde man lyst til at have en 2-værelses autocamper, jamen her kan der godt sove en person, hvis man bare var 2 personer sidde, og så en hen i den anden. Så har man ikke lyst til at sove ind i samme værelse af en eller anden årsag, jamen så er det virkelig optimalt. Og 4 personer, en meget stor dobbeltseng. Og prøv at se her, når jeg skal ind og ud af døren. Altså den er helt fri, så det generer ikke på nogen måder. Og hvis man tænker, der er måske lidt højt op her, hvis man vil bruge den som en fast seng hele tiden, jamen vi kan faktisk køre sengen sådan et stykke her længere ned, så man bare kan kravle op ved lige at træde op på sengen, og så hoppe op i sengen. Men jeg synes virkelig, virkelig, det er optimalt. Og vil man gerne have noget privatliv, jamen så har vi lige sådan et gardin, der lige kan trækkes for på den her måde, og så har man masser af privatliv. Det der er fordelen ved at få en alkove autocamper, og alkove det er altså den her med kasketten hen over førerhuset, hvor du har sovekabinen over førerhuset. Jamen det er jo det her med, at man kan sidde nede i sidegruppen, selvom der er folk, de går i seng, så kan man gå i seng, og så kan man gå i seng i den anden ende, og så har man sidegruppen fri. Men det er altså lykkes rigtig godt i den her, for det er ingen problem at ligge og sove ovenover nu, og jeg er 1,80 meter, I kan godt se, der er okay med højde. Og det er ikke noget problem at kravle over i sidegruppen herover og sidde. Altså klart, man kan ikke sidde 5 personer i sidegruppen, hvis folk er gået i seng, men det er jo typisk heller ikke det, der sker. Så er man måske 1, 2 eller 3 personer, der bliver op, fordi overskaben, det kan godt se, det tager jo lige, ja, man kan da godt sidde her sådan løs, men ikke godt, men det tager jo noget af pladsen. Men jeg synes det her med, at det er en 4 eller en 5 personers camper, og den her løsning, det er virkelig, virkelig godt. Vi har mange, der kommer og tænker, et af de ting, de godt kunne tænke sig, det er dieselfyr, fordi det gør jo bare, at det er noget lettere, man ikke skal lede efter gas, når man er i udlandet. Og den her, den kommer standard med Webasto dieselfyr, altså et af de kraftige af slagsen. Noget
jeg ikke synes, der er super fedt. Jeg har været efter dem tidligere, og det er de åbenbart ikke blevet klogere nede ved Benimar. Prøv lige at se den her tv-løsning. Altså det er fedt nok, at de sætter en tv-arm op, men den her, den vil jeg hellere have uden. Fordi prøv lige at se her, så skal man hænge tv ovenover døren. For det første, så kan du måske have et, lad os bare sætte det højt og langt op, 15 tommer tv til at hænge deroppe. Og så når man trækker det ud, så skal man vippe det ned, så det sidder sådan skråt op for loftet nedad. Altså man har ikke lyst til at sætte tv herop. Altså det er bare fuldstændig en gal løsning. Den skulle have hængt et andet sted. Var det min camper, eller hvis jeg var Benimar, så havde jeg hængt den her. Jeg har lige taget en tv-arm med for at vise, hvor godt det kan blive. Her kunne man uden problemer hænge et 32 tommer tv, og der kommer man jo i sådan et smart model. Nu har jeg lige sat noget dobbeltklæbende på. I kan godt se, at tv'et hænger her, og så kan man bare lige slide det ud på den her måde og vippe det ned. Og så vil du have et stort tv til at hænge her. Altså det vil være helt perfekt. Køkkenet, det er ikke noget specielt. Der er okay med afsætningsplads her. Her savner jeg virkelig en af de her plader. Måske lavet ligesom de gør på Meleven. En, der er nedsænket, eller bare en, der ligger ovenpå, hvor man kunne bruge den til noget ekstra køkkenbordsplads. Det er lidt ærgerligt, de ikke laver det. Det er noget, man burde selv få lavet nede ved en snedker, eller måske jeg skal have kigget på, om vi ikke skal have lavet nogen, der passer på Benimar. Den her bordplade, de har lavet ved siden af køkkenet, den kunne de godt have lavet lidt større. Jeg har også nævnt det flere. Jeg har faktisk også snakket med Benimar. Jeg tror ikke, de kommer til at gøre det. De vil gerne have, at der er en flugtudvej, men jeg kunne altså godt tænke mig, at den havde været en halv gang større. Fordi så havde køkkenet egentlig været rigtig, rigtig fint. Så har man ikke behøvet mere plads. Og jeg kan egentlig godt lide, at de ikke bruger mere plads på køkkenet. Fordi det er jo ikke så tit, man står og laver det helt store kulinariske oplevelse i sin autocamp. Det er i hvert fald ikke de fleste, der gør det. Men når man engang imellem har brug for det, så er det fedt, at man kan udvide pladsen. Skabsplads. Det er fornuftigt. Altså prøv lige at se rigtig nogle store overskab her over køkkenet. Og så har den her, eller det her store udtræksskab, hvor man virkelig kan have noget i. Det er også fedt. Køleskabet sidder rigtig godt. Altså et stort køleskab, man let kan komme til. Og også med noget skabsplads ovenover det. Og nedenunder køkkenet, jamen egentlig heller ikke noget at klage over. Altså nogle fine, fornuftige, store skuffer, hvor der er plads i, og et stort skab her, hvor man for eksempel kan have en bageovn eller en airfryer, eller hvad man nu har lyst til at have inde i sin camper. Der er lidt ekstra opbevaringsplads i trinene op til dobbeltsengen. Altså prøv at se her, der er en fin opbevaringsplads her, og der er en lille fin en her. Og så har de lavet her en nedsænkning i gulvet, hvor der også er noget ekstra plads. Hvis man havde en lille boks ude i garagen, eller noget, man skulle have fat i, den kunne godt have været lidt større, men altså, prøv lige at se igen. Det her med, at man kan tage noget ude i garagen, det er altså heller ikke helt dumt. Hvis man gerne vil have let indstigning i sengen, så behøver du faktisk slet ikke at bruge den her skammel, fordi du kan bare sætte dig helt normalt op i sengen, når sengen den er nede. Og jeg skal nok lige prøve at køre den op, fordi det er nok der, den kommer til at stå, fordi de har lavet den her fine trap. I kan prøve at se, hvor let det er at komme op i sengen, selvom den er kørt helt op. Altså det her, det giver jo ingen mening at have den kørt ned, medmindre man overhovedet ikke har lyst til at have nogen trin. Og heroppe, jamen der er masser af plads. Man skal ikke være nervøs for, når man ligger heroppe i sengen, og man kan få luft ind, fordi der er en stor tagluge heroppe, man let kan åbne op, hvor der både er myggenet, og der er mørklægning. Og det er fedt, at den er stor. Og der er et vindue her, og igen med de rigtige size rullegardiner der, hvor mørklægningen kommer nedefra, og myggenettet kommer ovenfra. Og så er det jo det her med telefonen, fordi jeg skal altid lade min telefon om natten, det kan godt være, at I ikke gør det. Men der er det altså vigtigt at have et ordentligt plads til det. Og der er lavet en lille hylde her, hvor man lige kan lægge sin telefon. Og det er der også modsat. Og så er der ladestik. De sidder i lampen, så alt er lige som det skal være. Så er der jo det her med tv'et, som jeg går frygtelig meget op i. Og heroppe, der sidder der både 12 volt stik og 220 volt stik. De har dog ikke hængt tv-beslaget op, men i min camper, hvis det var den her, og det kunne let gå hen og blive, hvis jeg skulle afsted med min familie. Jamen prøv lige at se her, der kan vi hænge tv-beslaget lige på væggen, sådan der. Og så kan man have et 32 tommer tv til at hænge der. Og hvis man laver med sådan et quick-beslag, så kan man egentlig tage tv'et derhen fra og klikke op. Både det ene og det andet sted. Man skal godt nok have 2 tv-beslag, men det er ikke dumt det der med, at man kan flytte det rundt. Og vil man have noget privatliv herinde, jamen det er ikke en dør, men altså der er et fint forhæng, som man kan lukke af herind til. Når man er mange af sted, så skal der også være plads til noget tøj. Og prøv lige at se, hvor et skab der er her. Altså der er der virkelig, virkelig meget plads. Jeg vil nu godt have haft det med nogle flere hylder, men det er ikke særlig svært at få lavet. Men plads, det er der. Når man er mere end 2 personer afsted, så synes jeg, det er lækkert det her med, at man kan gå ind på badeværelset og både gå på toilet og gøre sig klar til om natten og gå i bad. Gør det hele derinde, så man kan tage tøjet på inde i badeværelset. Og der er det altså bare rigtig, rigtig fedt, at det hele er i samme rum. Herinde er der både mulighed for at hænge sine håndklæder, vaske sig, godt med afsætningsplads, et fint toilet, godt med skabsplads, altså der er jo både skabsplads op langs spejlet og også her nedenunder, altså det er virkelig, virkelig fint. Og så det der er det bedste af det hele, altså prøv lige at se, hvor en bruskabine herinde. Altså jeg igen,
1,80 og vejer 85 kilo. Altså, der er masser af plads til mig at stå og bruge herude. Og I skal huske, den kommer jo med det her store trykvandspump, altså den her, hvor den trykker vandet ud, så det er ligesom at stå og bruge derhjemme herude, så det er virkelig lækkert. Og når dampen skal ud, jamen så er det også vigtigt at få en tavle ud i, og det sidder der også herude, en stor tavle ud, så alt dampen kan komme ud. Lige for at forklare, hvordan Benimar den er opbygget, så har jeg sådan et udsnit af, hvordan den er bygget op. Her har vi taget, her har vi siden, og her har vi bunden. Og taget, der er der glasfiber både på oversiden og på indvendig siden. Det betyder, at den absolut ikke kan suge noget fugt. Og den har det her XPS-isolering, og det kan heller ikke suge noget fugt. I stedet for træ, her hvor man normalvis har træ i konstruktionen, der er det også isolering. Det er simpelthen det her isoleringsmateriale, der bare er presset sammen, så der er ikke nogen kuldebro i den. Og I kan se her under bunden, der er der også glasfiber. Det er jo under bunden på camperen, det er sådan, det ser ud. Hvis det havde været en normal autocamper, og jeg vil sige 80% af alle autocamper, der bliver bygget, de bliver bygget ligesom den her. Der kan være nogle enkle forskelle, det skal jeg nok fortælle jer. De er lavet med polystyren isolering, og en anden ord for det, det er flamingo. Altså det her, hvor du kan, altså det med de her kugler. Det, der er ulempen ved den her type isolering, det er, at den kan godt suge fugt. Altså ligger den i vand, så vil den suge noget vand op, og isoleringsevnen, den er også væsentlig under den her. Altså hvis man sammenligner de her to typer isoleringer, og de er samme tykkelse, altså på den ene og den anden, så snakker vi altså, at den er 3-4 gange bedre isolerende, når vi snakker XPS eller XPS-isolering. Så det er virkelig en forskel. Og rigtig mange autocamper, de laver også træ på indvendig siden. I kan se, der er sådan en finerplade. Den her, den har jo fiber over, så den kan ikke suge vand. Men her vil man godt kunne suge vand ind i konstruktionen. Og der, hvor de samler dem, så er de samlet med træ nede i bunden. Altså det er jo ikke fordi, det er dårligt eller noget som helst. Det andet, det er bare bedre. Og så under bunden, der er så nogen, der har fundet ud af, at det er en god idé at putte fiber under bunden, så de ikke kan suge vand. Men der er der rigtig mange, der også er træ under bunden. Så isoleringen i en Benimar er virkelig, virkelig god, eller hele konstruktionen. Jeg synes virkelig, det gør en forskel. Udover det her forskellen med materialerne, så er der faktisk også forskel på tykkelsen. Som I kan se, gulv, det er virkelig tykt. Så udover isoleringsevnen, den er tykkere eller bedre, jamen så simpelthen prøv at se, hvor et kraftigt tag de bygger på. Det her, det er fra en normal autocamper, kan jeg godt kalde det. Og det her, det er fra en Benimar. Så når man er inde i camperen, for eksempel når det regner, eller det hagler, eller man sidder inde i den, så er der altså bare meget mindre støj. Fordi isoleringen, den tager også støjen udenfor. Så ligger man for eksempel på en stilplads, jamen så er der bare stille herinde. Ligger man i en normal autocamper, jamen så er der bare mere støj. Jeg synes, det er en rigtig, rigtig lækker camper at være i. Og skulle man for eksempel tænke, at det her, det var måske noget, man skulle bruge til sin skiferie, eller bruge den rigtig meget ude i yderkanterne af sæsonen, som vi er lige nu her, jamen så har man virkelig lyst til at være 4 personer inde i den. Hvis I synes, det har været en god video, må I meget gerne give det et like. Og kunne I tænke jer at se flere videoer af den her slags, så husk lige at gå ned og abonnere på vores kanal. Og hvis I trykker på klokken, så får I besked lige så snart vi lægger en ny video op. Tak fordi I kiggede med.